Optimisten.dk. Vores omgang på sociale medier har i den grad forbedringspotentiale. Det er jo helt vildt, som de her tastaturkrigere har et behov for at svine andre folk til. Her har jeg et råd til jer. Stop det! Lad være med det! Det gavner ikke noget. Og jeg kører efter et simpelt koncept, der hedder 0-1-2-reglen. Og det går i al sin enkelhed ud på, at hver dag, der skal man 0 gange, skal man svine andre mennesker til. Lad nu være at komme med en eller anden din kraftige kælling, mand. Du er så fed, så når du skal købe tamponer, så skal du i Tæppeland. Det er de eneste, der har din størrelse. Der er ikke nogen i verden, der er blevet bedre menneske af at blive svinet til. Det er hele i orden, vi er uenige. Og man kan synes, at skattetrykket er for højt, eller for lavt, eller pensionsalderen, den er ikke ramt lige bullseye. Det er helt fint. Vi kan udvikle os ved at være uenige, men lad nu være med at gå over grænsen for, hvordan du omtaler andre mennesker. Stop det! Så er der etteren i konceptet her. Og det er én gang om dagen, der skal du give andre mennesker et kompliment. Kom med en god kommentar. Og lad være med det her sarkasme noget mere. Hey mand, fede frisyre du har fået. Hvornår skal du den klippe færdig? Eller det var da en dejlig madbillede, du har lagt op der. Jeg kan se frikadellen der. Den er kun brændt på den ene side. Du er skide dygtig. Lad nu være med det der. Kom nu med et oprigtigt kompliment til folk. Og toeren, det er jo den vigtige. Det er, når man går i seng om aftenen, så kan man sige, hey, jeg overholder den første, og jeg overholder også den anden regel. Så kan vi klippe tråden til de der tastaturkriger, for vi gider ikke at spille på deres hold. Er det for optimistisk at tro på, at vi kan ændre adfærden på sociale medier? Ja, det er det sikkert nok. Men jeg tror på det. Jeg håber, og det gør min ven herovre også. Kan I hygge jer? Hej.